Mine damer og herrer, velkommen til noget, som jeg har set utrolig meget frem til at skulle lave her på kanalen. Meget kort forklaret, ligesom I kan se på titlen, jeg har oprettet Prodigy FC. Ligesom de skal stille op i virkeligheden om en uge til charity matchen, så har jeg lavet dem ind i FC 24, og jeg har smidt dem ind i Premier League for at se, hvordan de ville klare sig der. Som I kan se her, så har jeg været inde og gøre det sådan, jeg har skiftet dem ud med Sheffield United, fordi det er lidt ligegyldigt hold, whatever. Og så skal vi egentlig bare prøve at simulere hele sæsonen og se, hvor godt kan de klare sig. Kan de tage en Premier League titel og eventuelt også nogle andre små trofæer på vejen? Lad os prøve at finde ud af det i hvert fald. Men inden vi når helt dertil, så skal jeg give et kæmpe stort tak til netop ProSquad for at gøre den her video til en realitet. Det er nemlig betalt og sponsoreret af dem, og derfor vil jeg også gerne minde jer om, at der er charity match lige om lidt, og der er meget, meget få billetter tilbage. Så skynd jer ind på hjemmesiden, der er link til det nede i beskrivelsen, hvor I kan købe billetter. Og hvis I ikke har mulighed for at være til stede på stadion lørdag, så kan I også selvfølgelig, ligesom sidste år, se det online. Der er en livestream, hvor I kan lytte til både Mads og selvfølgelig min lækre stemmer, der tager igennem hele kampen fra start til slut. Hop ind og tjek det ud, også hvis I har mulighed for at være til stede på stadion. Og ja, jeg håber vi ses enten på stadion eller på stream. Det kommer til at blive et brag af en dag, ligesom det var sidste år. Jeg kommer selvfølgelig til at være der. JK Mads, som I selvfølgelig også kender her fra FIFA, kommer også til at være der. Og der kommer til at være en masse andre fede store navne. Det er egentlig bare en fejring af dansk YouTube, hvor der kommer til at ske en masse fede ting. Fedt halftime show, en masse lækker bold, sjove moments, det kommer til at blive en fantastisk dag, og selvfølgelig kommer der også til at være signing sessions, hvor I kan møde og få autografer fra alle jeres yndlings-youtuber, om det er Husum, Christian Kuhlenbach, Morten Møster, jeg skal komme efter dig, jeg kunne blive ved i evigheder. Der er masser af fede navne, så tjek det ud i linken i beskrivelsen, og igen, kæmpe stort tak til dem for at gøre den her video en realitet. Men lad os så komme i gang. Og så er vi altså kommet til det, mine damer og herrer. Jeg har været inde og set alle spillere på Prodigy's hold i virkeligheden ind på det her hold, jeg også har lavet her i FIFA. Og lad mig lige starte med at sige, jeg har forsøgt at give dem nogenlunde fair ratings. Man kan jo ikke sidde og bedømme det 100%. Jeg har taget udgangspunkt i, hvordan de klarede sig i kampen sidste år. Der er selvfølgelig en masse nye spillere med i år, som ikke spillede med sidste år. Så I'm sorry. Ikke tage det personligt. Jeg har egentlig bare forsøgt at gøre mit allerbedste med at give nogle ret fair ratings. Så ja, lad os egentlig bare gå igennem det. Jeg skal sige, jeg har ikke kunnet ændre udseendet på nogle af spillerne. Det vil sige, I kommer lynhurtigt til at se, at der er nogle spillere, der overhovedet ikke ligner sig selv. Jeg prøvede faktisk først sådan at gå ind og kigge på de her pre-made spillere og sige, okay, men er der nogen af dem, der ligner nogenlunde en fra dem i virkeligheden, der skal spille med til charity matchen? Det gik ret godt i starten, indtil jeg havde lavet sådan 4-5 spillere, og så indså, det kan jeg ikke. Så lad os egentlig bare komme i gang, og jeg har selvfølgelig den første, det er Sigge. Det skal også siges, for dem, der ikke spillede med sidste år, ved jo ikke engang, hvilken position de har tænkt sig at spille, men Sigge, han skal være med i år, kæmpe chef. Og så hopper vi ned til allerede, nu kommer jeg allerede til at se, hvad jeg mener. Vi har Nicolai Widmann her, ja, som lidt ironically ikke er hvid. Det skal vi ikke tænke for meget over. Men jeg har så lavet Nicolai Widmann her, Paradise-deltageren selvfølgelig, med en lille 2-fish rating på centerbakken der. Og så hopper vi ned til star man nede i forsvaret. Det er selvfølgelig Pimp, mine damer her, som måske heller ligner sig selv. Jeg har hørt, at han skulle være okay god til fodbold. Og så er han jo egentlig i rimelig god form, så han har fået en høj rating. Vi har bare videre. Vi har IQ selvfølgelig også nede på centerbakken. Let's go. Shrewd, han får lov til at have ud på venstrebakken en gang her. Han er dog ikke første venstrebakke. Ham kommer vi til senere. Vi har Enes med her. Ikke en, jeg kender super meget til, desværre. Det beklager jeg, men jeg er spændt på at se, hvad han kan. Både i FIFA, selvfølgelig også i virkeligheden. Og så har vi selvfølgelig Alexander Husum op foran mine damer her. Og lige så tit som det er. Ikke nok med, at han har lavt rated Husum. Jeg har givet ham meget lav afslutning. Ja, det burde vist ikke være nogen overraskelse over, hvorfor. Er det ham, jeg tror, det er? Det er Husum, nej, der simpelthen nej, nej, jeg har aldrig set alene. Og vi har bevidet, at vi har den ene af to mønstre, der er med i år. Den første her, Morten Mønster, mine damer her. Let's go. Begge til ham får lov til at tage højre bakken hernede. Og så hopper jeg så videre til, hvem der selvfølgelig bliver star striker. Han kommer helt sikkert til at blive det i virkeligheden. Han kommer også til at blive det her i den her karriere mode her. Det er selvfølgelig Tobias Møller, vi har kørt op foran. Sebastian selvfølgelig spillede en god kamp sidste år også. Han er ude på højre kanten der. Og så har vi selvfølgelig Agassi på kassen. Han var decideret kandidat til kampens spiller sidste år. Vanvittig præstation han leverede, og derfor selvfølgelig også en høj rating. Og det samme har vi altså på Dingo her, der også skal ud og spille den højre bakplads der. Ligesom han gjorde i Cherrymanten sidste år, hvor han gjorde det fænomenalt, derfor en høj rating. Vi har Loom, han har også en høj rating, og han har også 99 i langskud. Så er det sagt, altså den fortjente han efter sidste år. Jax, der simpelthen lige glemmer, at det er simpelthen fodbold. Jax, og jeg bliver lagt ned af 40. Nej, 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 nej.
Nej! Nej, jeg gør det! Den går simpelthen ind. Vi hopper videre. Vi har en anden angriber, som også startede op på toppen sidste år for Prodigy FC. Det er Glorious E, kæmpe chef, som... ja, han har selvfølgelig ikke fået de bedste stats i driblinger, boldkontrol og balance. Af åbenlyse årsager. Apropos gode formål, så bliver der givet mål her til Glorious. Gætter jeg på? Ej, nej, han My gætter! Brother. My brother! Simpelthen! Ej, det er definitionen af gummiben. Dommeren følger med ham i ryggen. Dommeren er helt oppe i ryggen for ham. Kan I vide, om det er dommeren, der står og siger pølse? Og så falder han simpelthen over sine egne ben. Han klotter over sine egne ben. Men stadigvæk, han skulle have nogen høj rating, for han gjorde det trods alt fint nok, selvom han lige havde sit ene moment der. Men kom nu, vi hopper videre. Og så har vi selvfølgelig den næste. Det er vores star leftback, og det er Jolko, som jeg har gjort 1,52. Men man kunne faktisk ikke gøre ham lavere, så han er højere her i vores karriere mod den i virkeligheden. Men stadigvæk 1,52, det må vi gå med. Vi har smidt ham på venstrebanken selvfølgelig, ligesom han gjorde sidste år. Det jeg ikke forstår ved JK, det er, jeg tror han er en af de bedste spillere på holdet, sådan rent statsmæssigt. Alligevel har han ikke mere end 84 i total. Altså han burde være oppe og have de der 87, ligesom Dingo og Tobi har og sådan noget der. Jeg ved ikke hvorfor, han har så gode stats. Det er ikke mig, der har prøvet at fuck med ham, okay? I'm sorry. Det har selvfølgelig Mika på center midten der, som er overrasket sidste år. Derfor også en hot rating til ham. Og så har vi Bobby. Ærligt bare kæmpe chef. Tons op frem og tilbage. Masser af energi i ham, så det bliver spændende at se. Vi har selvfølgelig den ene af de to treer tvillinger. Vi har ham ude på venstre midten. Vi har Christian Kunbak også på center midten. Vi har faktisk rimelig mange center midt til. Jeg kopper den anden treer tvilling, som selvfølgelig så er Emil. Og så har vi så... vi har den anden mønster. Vi har flækket ham på kassen. Igen, det var sådan lidt... Jeg vidste ikke rigtig, vi kender jo rigtig til hans fodboldskills, som vi bare endnu om. Jeg glæder mig til at potentielt blive overrasket. Så vi smider os Ryan på kassen. Ja, kom nu lidt. Så har vi ham, jeg skal lige holde i springer, og han skal vi ignorere. Det er fordi, der er en ekstra spiller, man kunne redigere herinde. En spiller for meget i forhold til, hvem der er på prop squad. Så ja, han er ikke med. Jeg bare kalder ham Hansen. Og han vi sælger ham ved første transfer. Så han skal ikke være. Han skal ikke være en del af Prodigy FC. Det har han slet ikke gjort for fortjent til. En af til gengæld har gjort for fortjent til det. Det var Ken Legend, som også startede på centerbacken sidste år. Og han får da også lov til. Og ja, det giver forsvaret i karrieremoden her. Så det holdet bliver interessant at se. Ligesom hvordan det her hold, det kan klare sig. Jeg vil også lige hurtigt sige, at jeg selvfølgelig ikke lige... Lad os ikke lige glemme at nævne JK. Jeg har selvfølgelig fået 99 aggression. Der er straffespark. Simpelthen til Sikorski. Så er der slåskamp her. Ho. Så er det... Ej! Nej, JK bliver vist ud! Han bliver simpelthen smidt ud! Han bliver vist og ud! Og skubber simpelthen til dommeren! Det duer ikke det der, altså. At han går ud og skubber dommeren og flækker spillerne, jeg ved ikke hvad. Det er, ja. I forhold til sidste år, der har han gjort sig fortjent til den. Så yes, ellers ikke så meget andet at sige. Som sagt, jeg har forsøgt at gøre det så fair som muligt. I'm sorry, hvis I føler, jeg støtter derude. Jeg glæder mig til, at I modbeviser mig i charity matchen selvfølgelig. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang. Og lad os selvfølgelig ikke lige glemme, at jeg har jo også sørget for, at vi har the man himself, Prodigy, som coach, okay? Det var det bedste, jeg kunne gøre, det der med. Ham kunne jeg rent faktisk ændre udseendet på. Så ja, jeg forsøgte at gøre mit bedste i forhold til, hvordan han så ud sidste år til charity matchen. Brandvarm selvfølgelig i sit tvivl, så den har han da fået lov til at få på her også. Og det skal lige siges, jeg simulerer bare uden at komme til at egentlig gøre noget som helst her. Vi ser simpelthen bare, hvor de selv vælger at tage den hen her. Jeg har dog lige hurtigt sat nok den stærkeste holdopstilling, man kan stille. Det er i hvert fald ikke langt fra. Det var faktisk sådan, de stillede op sidste år fra start. Jeg har så bare lige valgt at smide Tobi på toppen. Sorry, Glorious E. Han er bare en lille bitte smule højere rated. Og så kunne man sådan set også godt smide Mika ind i stedet for Trier. Bare så vi får den absolut bedst mulige startopstilling i hvert fald. Men ja, der er selvfølgelig stadig en masse spændende navne på bænken osv. Det skal vi ikke glemme. Og vi har da selvfølgelig også Hus, som jeg er spændt på at se, om han rent faktisk får scoret i den her career mode. Så ja. Om ikke andet, skal vi ikke bare få se, hvad det her det bærer henad. Så vi har simuleret en lille smule frem. Vi står nu i oktober, og stillingen ser altså således ud. Ikke den bedste start, men heller ikke nogen fuldstændig elendig start. Det er altså blevet til 11 point efter de første 7 kampe. 3 sejre, 2 uafgjorte, 2 nederlag. Og lad os lige hurtigt tage et kig på, hvordan de kampe har forløbet sig også. For der har faktisk været nogle store indimellem. Lad os se, den allerførste måned, der kørte faktisk perfekt. Vi får 3 sejre. I de 3 første kampe slår Palace, slår Forest og hvad hedder det, slår faktisk også Bolton ud af kampafkommen, så ikke dumt. Og 3-3 mod City, skal man heller ikke undvurdere. Det er altså et lækkert resultat. Så går det lidt mere den anden vej, taber til Everton, taber til Spurs,
får en uafgjort mod Newcastle, men får heldigvis revanche bagefter i pokalturneringen, så der er vi altså også videre. Slår West Ham også i den seneste kamp, og nu er vi altså nået til oktober måned, og lad os lige hurtigt også lige prøve at tage et kig på nogle stats her. Indtil videre er det JK Furnitas på venstre bakken. Let's go! 4 basser, ham et enkelt assist også, og Toby følger altså lige i hælene på ham med 3 basser og en enkelt assist også. Hvad med top assisteren? Er det bare Loom selvfølgelig, der ligger og leverer sukkerboldene? Og Bobby selvfølgelig er også med, så det ser ikke dumt ud, men der er stadig plads til forbedring selvfølgelig. Okay, der er simpelthen lidt splittelse i truppen lige pludselig. IQ, der kommer frem. Som I kan se, han har faktisk været efter os i lang tid. Hold nu kæft, det er... Ja, der har været andre problemer med IQ her i karrieren, men det ser ud til, at vi har fået styr på det. Han kommer så dog alligevel her, og simpelthen smider Ken Legend under bussen. Jeg mener selv, at jeg er i topform. Jeg er sikker på, jeg vil gøre det bedre end Ken Legend. Oha, okay, IQ. Det er meget bossy at komme og sige, rolig nu. Men fint nok, lad os se, hvad han kan så. Okay, vi er mere eller mindre halvvejs igennem sæsonen nu, og vi står i januar måned, hvor stillingen i Premier League, den ser således ud. Prodigy.dk FC på en stensikker førsteplads med, ja... Der var tabt vitterligt i starten af sæsonen, tabt holdet 2 kampe. Der er ikke blevet tabt den eneste kamp siden, der er lige et par uafgjorte, men ellers så er det bare sejr efter sejr efter sejr efter sejr, og det ser drønhamrende lækkert ud. Lad os lige prøve at tage et kig på resultaterne først og fremmest, der har været løbende, for det har faktisk været ganske, ganske imponerende. Vi havde selvfølgelig den der dårlige måned i september, det var ikke så godt, men så tog det altså bare fart oktober. Gik rigtig, rigtig fint med et par sejre i ligaen, vigtige sejre i ligaen mod blandt andet Arsenal, nu har gjort mod United. Og så slog vi simpelthen Doncaster Rovers ud på straffesparkskonkurrence. Det var ualmindeligt tæt, og unødvendigt tæt, kan man sige. Men ja, hoppede videre ind til november, der gik det fint nok med 3 sejre der, også ud af 3 mulige. Og så kom vi altså til det hårde, det meget famøse, hårde december. Program, hvor det altså var et par uafgjorte, en mod Burnley, det var ikke så godt, men får uafgjort mod Liverpool, og så smadrer man bare Brentford, smadrer Chelsea, får sejre, vigtige sejre mod blandt andet også Aston Villa, og ikke mindst også City på udebane, vinder man altså 2-1, og også videre i pokalturneringen, som man kan se, 2-1 vandt vi mod, det lignede nærmest, det lignede Huddersfield Town, tror jeg det var det der, så det ser lovende ud jo, og jeg tænkte også lige hurtigt, at vi kunne tage et kig på, hvordan det egentlig står til med statistikmæssigt. I truppen, Agassi kun holder rent bordet i 4 kampe, det er faktisk en lille smule skidt, vi lukker nærmest mål i den eneste kamp, men stadigvæk, vi vinder kampe, det er jo det vigtigste. Lad os så lige tage et kig på topscoren, det er selvfølgelig Toby, mine damer og herrer. 13 af dem i 23 kampe og 4 assists blev det også til. Loom ligger altså også på 10 basser, og han fører nok også assist, listen vil jeg sige med 8 styks, ser meget, meget, meget lovende ud med de to, som ligesom er vores frontspillere op front, eller op foran hedder det. Der har lige været nogle små ting og så videre, man skulle kigge til. Trier for eksempel er ikke tilfreds med, at han ikke får så meget spilletid. Det samme er Hvidemann sgu egentlig heller ikke. Toby, han er bare flyvende, og det er pimp også. Han var lidt utilfreds over at blive udskiftet. Det er jo selvfølgelig ikke mig, der styrer det. Jeg simulerer bare kampene, men alligevel, så var der selvfølgelig IQ, ikke bare vanvittigt sjovt. Altså den mand ikke, altså så spørger han, som vi så lige før det her med, men han skulle ind i stedet for IQ, eller undskyld, i stedet for Ken Legend. Fair nok, vi vinder så kampen, og så er han selvfølgelig også bare iskold bagefter ude at sige, flot sejr, boss, sagde jeg ikke nok, vi vil vinde, hvis jeg gav mig chancen. Iskold, arrogancen fejler i hvert fald ikke noget, men man må også sige, at han har da selvfølgelig noget at have det i. Men han er så blevet ved efter det her. Nu er han sådan et, hey, nu vil jeg så gerne spille mod Brom for sådan noget. Rulle nu, der er rotationsprincip, vi skal alle sammen have det sjovt her, ikke godt, altså. Kom nu lidt. Så, men ja, der har været lidt at se til, men indtil videre går det jo rimelig godt. Vi når et godt stykke ind i sæsonen nu, og vi står her den 24. februar faktisk. Der er Carabao Cup finale mod Spurs, og hvordan er vi havnet her? Jamen, det skal jeg da prøve at fortælle jer. Lad os først og fremmest tage et kig på Premier League-stillingen. Og den kan vi se her. Kom nu lidt. 55 point på 25 kampe. Stadigvæk kun tabt de to, vi gjorde i starten af sæsonen. Dog stadigvæk en håndfuld uafgjorte, men også 16 tager, hvilket det gør. At Percy FC lige nu ligger 4 point foran United og hele 8 point foran City i titelræset, så det ser lovligt ud. Lad os egentlig bare prøve at tage et kig på nogle af resultaterne, der har været, og som sagt, så I kan se, hvordan vi er kommet helt til her, hvor vi er nu, fordi hold nu kæft, der er sket meget. Hvornår var det sidste overhovedet, jeg lavede en notering? Var det tilbage i oktober, november eller sådan noget? Ja, det er lige præcis, det er rigtigt nok. Så var der det her fuldstændig crazy juleprogram, som vi altså kørte i januar her. Fik en uafgjort mod Burnley først i pokalturneringen, hvilket betød, at vi skulle ud i en omkamp. Den vandt vi 4-0, som I kan se. Vi har også spillet 2-2 mod Crystal Palace i en pokalturnering. Der skulle vi så spille returopgøret. Det var dem, vi slog ud for at komme til finalen. Vi spillede Carabao Cup semifinal mod Palace. Vandt 3-1 i returopgøret, hvilket selvfølgelig sendte os sikkert videre.
Også lige vundet en ligakamp mod West Ham, men faktisk primært har det bare været, prøv at se, det har bare været pokalkampe nærmest det hele. Selv mod Ipswich spillede 0-0, der skulle man også ud i et returopgør. Det kom vi altså, vandt den 2-1, så vi også videre i FA-koppen. Stadigvæk også med nogle gode sejrehister her mod Luton, Brighton og så videre, nu har gjort mod Villa. Og så står holdet altså her nu i Carabao Cup-finalen. Den første finale for holdet, den første helt store test. Og inden vi kommer derhen, lad os jo tage et kig på, hvordan står det til med statistikkerne? Fordi der er altså bare blevet bombet mål ind af Toby. Mine damer og herrer, 17 mål og 6 assists. Den mand, han er fuldstændig crazy. Han har steppet op big time. Og det er Dingo og Jojko, vores to venstre, altså vores to backs, venstre og højre backen der. 13 mål af Dingo. 11, eller hvad hedder det, 12 af JK, 3 assists af dem hver, lumer stadigvæk med, altså dobbelt cifret i både mål og assist, det kan altså også noget, 11 styks, man skal helt ned til Toby på 6 for at finde den næsthøjeste assisterende spiller, så det ser godt ud, og som sagt, så er der altså en finale mod Spurs, så jeg tænker, at den skal vi da ender have simuleret. Holdopstillingen, den er jo der, og det er den stærkeste holdopstilling, vi har den her, det er den, vi har kørt hele tiden indtil videre, så vi prøver at simulere, og den her gang simulerer vi kampen løbende, så vi ligesom kan følge med og få nogle live updates i, hvad der sker. Så kom så, lad os se, hvad vi kan. Åh nej, hvad sker der her? Der er straffespark. Det er skidt. Efter lidt over et kvarter spillet, er det Heung-min Son, der kan sætte den ind, og det gør han. 1-0 til Spurs. Det er skidt. Dårlig, dårlig start, men okay, vi må op på hesten igen. Oh my god, 2-0 nu. Richarlison. Prodigy DKFC i Ludwig Charlton score mod jer. Det er decideret pinligt. Ui, så er der reduceret af Tobias Møller selvfølgelig. Toby, topscoren. Han skal selvfølgelig også på måletavn have i finalen. Det er lækkert. Og så er der så reduceret 1-2 nu. Og Spurs presser sig godt på. Åh, hvor det dumt, hvor det dumt, mand. Der stod legit 1 minut der stod plus 1 minut derop i sådan 40 år. De får åbenbart lige chancen med. Det er irriterende. Frustrerende Son, han får så lige scoret der med sit andet mål i kampen og gør det til 3-1. Så det ser sort ud for Pretty JKF, så jeg synes stadigvæk, dommerne er meget imod den der, men det hjælper selvfølgelig heller ikke noget, fordi Spurs har jo vitterligt bare alt i den her kamp. Boldbesiddelsen, chancerne, det hele. Og kan det blive 4-1 her? Det bliver det også. Og så er der sgu lukket. James Maddison kommer simpelthen på tavlen. 4-1 til Spurs. Fuldstændig crazy. Jeg minder så lige om, at det her Predator DK-hold er et hold, der ikke har tabt siden hvad, den første måned, eller den anden måned, det var sådan siden oktober, eller sådan noget i hvert fald, i sæsonen her. Og så tager man sgu på den store scene. Det er skidt. Ja, og så er der ikke mere at komme efter der. Bum. 4-1 til Spurs. De vinder simpelthen et trofæ. Og jeg skal sige som det er, det er det mest urealistiske, jeg har set i serien indtil videre. Og jeg har altså sat et hold af YouTubere ind i FIFA. Alright, jeg tænkte lige hurtigt vil give en aller sidste opdatering, inden vi faktisk bare simulerer hele lortet færdigt. Så vi ligger stadig nummer 1. 2 point foran City. Og hele 12 point ned til Liverpool, så den er faktisk GG. Der er ikke så meget, de kan gøre der. Det er sådan set kun City, der stadigvæk er in the race, men Prodigy DKF, så jeg har spillet 2 færre kampe, så det er fuldstændig i deres egen hænder. Møder dog United i næste kamp, som er en lille bitte smule. Kan godt måske gå ind og drille en lille smule, men lad os nu se. I hvert fald, så lad os jo hurtigt tage et kig på de resultater, der har været i løbet af, ja, den tid, der er gået siden, hvis vi tabte meget skuffende 4-1 til Tottenham. Slår også Leicester først og fremmest i FA-Cuppen ud 3-1 easy peasy, og fortsætter bare, prøv lige at se, hvordan det bare kører. Mine damer og herrer, 1-0 mod Arsenal, 2-0 mod United, og så lige et par andre sejre, henholdsvis mod Fulham og Wolves. En enkelt lukker mod Bournemouth, ikke så heldigt, men sådan er det, det kan ske. Og 2-2 mod Liverpool her, hvor efter vi så smadrer Chelsea, vi smadrer Brentford fuldstændig, og har en vanvittig 4-3 kamp mod Forest i FA Cup semifinalen. Hvilket vil sige, lige pt, så står kampprogrammet ud til at se således ud her med. Som sagt, United i næste kamp møder så også derefter Newcastle, og så har vi altså maj måned, den sidste måned, hvor det står på en kamp mod Forest, Everton, Burnley. Meget overkommeligt kampprogram, og så til sidst Tottenham i den aller sidste Premier League kamp, hvor det forhåbentlig er afgjort inden der. Og så har vi altså også lige en finale mod Arsenal i FA-Cuppen, så det skal nok blive interessant, men ja, lad os nu bare lige få simuleret de her kampe først. Og så stopper jeg altså lige her en gang for at sige, at vi står faktisk i en situation lige nu, hvor der er 2 kampe tilbage. Det maksimale antal point City de kan nå, det er altså 82, hvis de vinder de 2 sidste. Hvilket vil sige, at hvis Prodigy FC bare slår Sølle Burnley på en 20. plads i den næste kamp, så er de altså
hermed officielt kronet som Premier League mester. Så no pressure, okay? Men lad os nu lige se. Holdstillingen er klar. Vi trykker simulere. Let's go. Det blev edit, faktisk ikke. Men er det egentlig ikke stadigvæk nok? Nej, det er faktisk ikke helt nok. Oh my god, nu bliver det interessant. Nu bliver det interessant, mine damer og herrer. Fordi det blev altså kun 1-1, så afhængigt af, hvad Citys kamp selvfølgelig blev. Så tror jeg, vi er i en situation, hvor det skal ned til den aller sidste kamp. Okay, never mind, City de smed pointen. Så dermed er Prodigy FC Premier League mestre. Det var totalt anti-klimatisk. Jesus Christ. Okay, det er wow. City kunne faktisk lige have gjort, well, det har stadig ikke været svært. Fordi City skulle vinde deres to sidste, og altså Prodigy skulle decideret tabe til Spurs. Men alligevel, det blev lige en lille smule challenge, jeg havde håbet på, men sådan er det. Det værste er, jeg tror ikke engang, at Husum har scoret et eneste mål. Det har han heller ikke. Han har så heller ikke spillet en eneste kamp. Okay, Husum har faktisk ikke spillet en eneste kamp. Wow. Jeg troede faktisk, jeg havde sat ham på bænken nogle gange. Jeg håbede, at han blev skiftet, men det har han så simpelthen ikke gjort. Vi ved altså godt, hvordan det foregik i charity-kampen sidste år. Det var basically en charity-kamp om at se, om Husum kunne også have scoret et mål. Det får han lov til at prøve i sidste kamp her mod Spurs også. Vi smider ham sgu op på toppen. Og se ham, han er klar. Det er foran 74 rated, mine damer og herrer. What a man. What a guy. Kan han gøre det uden ved Spurs? Please. Please. 2-1. Hvem har scoret? Det var Christian Kuhlbakker Dingo, der scorede. Well, det er stadigvæk et dub. Vi tager det. Det er sådan, at han ikke lige kunne komme på måltavlen i sin aller sidste kamp der, Husum. Men så er det jo godt, der er en charity match lige om en uges tid, hvor han selvfølgelig kan gøre det. Og så er der faktisk kun én kamp tilbage. Det er mod Arsenal. FA Cup-finalen på Wembley Stadium. Og selvfølgelig, så skal vi altså simulere den her kamp. Okay, 5 minutter senere, og der står 0-0. Efter 90 minutter. Så det var selvfølgelig ikke så heldigt. Vi laver nogle udskiftninger, og så ser vi, om holdet ikke lige kan steppe op i forlænget spilletid. Oj, det er en klasse mulighed det her. Der skal den da være der, mine damer og herrer. Toby selvfølgelig. Hvem ellers? And the man himself, Tobias Møller, der gør det til 1-0 i forlænget spilletid. Og så er der pres på Arsenal nu. Så, Arsenal med en mulighed her. Det går spillet, og de udligner simpelthen efter 113 minutter. Are you kidding me? Berardi gør det til 1-1. Det er utroligt. Prodigy DKFC havde den lige i hænderne og smider den. Måske. Der er stadig selvfølgelig tid endnu, men puha, det er tæt. Oj, og det er en god chance. Nej, de gør det. De gør det. Jeg når knap nok at snakke færdig efter det, efter udligningen. Og så gør treer. En af treerne, om det er Emil eller om det er Mikkel, det ved jeg selvfølgelig. En af dem gør det i hvert fald til 2-1 og ender med at blive potentiel matchvinder i FA Cup-finalen mod Arsenal, og der bliver 40 dage i det, mine damer og herrer. Vi gør det, eller Prodigy DKFC, de gør det, altså Toby med en mål i forlænget spiltid, og så er det altså Trier, en af dem. Ja, de kan begge to for credit, fuck det, der går op og afgør det helt til aller sidst. What a game, what a moment, og dermed, jamen, så har Prodigy DKFC vundet the double i deres første sæson. Hold nu op, City, nah. Get out of here. Der er en ny konge in town. Hey, og vi får den lige her. Hvad sker der? Der er simpelthen der er parade i Prodigy by. Eller whatever. Ja, yeah, let's go. Lækre scener. Prodigy, der står selvfølgelig. Han tog sejren i charity matchen sidste år. Og hvad gør han? Han tager det næste skridt. Går op og vinder Premier League og FA Cup. The double. Lækre scener, vi får at se det her, mine damer og herrer. Bare lige for en god undskyld. Det blev altså også den endelige Premier League stilling. 85 point. 25 sejre. 10 uafgjorte. Kun 3 nederlag. Kun 3 nederlag blev det til. Ikke dumt. Og lad os også lige hurtigt tage et kig på selvfølgelig det hele handler om. Hvem var stjernespillerne her? Det er selvfølgelig først og fremmest vores topscorer Tobias Møller. 26 mål og 9 assist i 48 kampe. Det er en lækker debutsæson af ham. Dingo simpelthen vores højreback med 22 mål. Og Lum med 16 også, som igen kørte dobbelt cifret. Han er altså også helt sikkert, at han er blevet top assist. Og der var faktisk ikke nogen andre, der ramte dobbelt cifret. Udover Tobi, som var i hvert fald meget, meget tæt på. Vi kan se JK også med 13 basser. Så vi var basically bare wingbacks FC, ligesom Chelsea var for sådan et par år siden, hvor vi rent faktisk kunne finde ud af at spille fodbold, kan man sige. Så ja, meget, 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 meget fornuftigt. Hvem scorede egentlig? Lad os bare sige, hvem scorede ikke? Aki scorede ikke, det er fair nok. Det gør Sigge heller ikke. Shrewl IQ fik nærmest ikke nogen kampe, så det giver mening. Selvfølgelig vores to reservekeeper scorede heller ikke. Og så Husum fik heller ikke scoret på sin ene kamp. Han fik mulighed, så det er måske fair nok. Men alligevel så fik vi da prøvet det. Og mine damer og herrer, jeg håber faktisk, at I er nyt at se med i den her video her. Jeg kommer også til at lave præcis det samme med YouTube All-Stars, hvor det bliver helt andre spillere, men som selvfølgelig også var med i Cherry Madsen sidste år, og også skal være med i år, plus nogle nye navne osv. Så det bliver spændende. Følg med der selvfølgelig, og lad mig høre, hvad I synes om det her. Kunne tænke at se mere af det her på kanalen her, så lad mig da høre det i kommentarfeltet. Smid like selvfølgelig, hvis I har nyt videoen her, og så er der ikke at sige en tak for simpelthen alle sammen. Ses i næste video. Peace out.